Ja, og så vil jeg jo bare sige, her er William Blomdal fra Highway to Heaven med sangen Vacation. Den er guitar. Den fik jeg en af mine gode venner. Okay. Kasper hed han. Hed han. Ja, okay. Nå, det er ked af. Faktisk lidt tragisk historie. Han skulle krydse Tagensvej. Glemte at kigge til højre. Så blev han kørt ned af en lastbil. Det er fuldstændig smadret. Man kunne sådan ikke, da politiet kom og ambulancerne kom til gerningsstedet, man kunne sådan overhovedet ikke identificere. okay. Hele hans ansigt var bare sådan skrabet væk. Så. Ja. Så det er derfor, jeg har valgt Vacation. Fordi Kasper er på en evig vacation. Den kommer her. Every day, every night, I wonder when I'm lying by your side. Oh, how nice it would be to have a little holiday. Destination, I don't care, we can go anywhere. Take me anywhere. Good times are right ahead. Reach out and touch it, baby, touch it. Vacation, whoa, oh. I wanna go, go, go. Vacation, oh, oh. I wanna go, go. Andet vers. Det ved jeg ikke, om det er nødvendigt, William. Why do you look so grave? I've just got the cure for AIDS. Pack your bags, got to go. Baby, there's no doubt about it. Leave your troubles way behind. We're gonna have a good time. Have a good time. By now I think you know, sad face are a no-go. Sad face is a no-go. Vacation, whoa, oh. I wanna go, go. Vacation, whoa, oh. I wanna go, go. Til Kasper.